Hvordan er det ikke at være med i butler-eksamen? Altså, er det sådan noget seriøst nu? Ja. Jamen, det har vi lige ingen filer med. Føler I jer slet ikke udenfor? Nej, det er meget federe at tage hjem lige efter skole. Hej hej. Det kunne I bruge til at sige. Hvad filmer vi? Altså, jeg vil nok sige mest det, at jeg i hvert fald nok spille med i filmen. Altså, det har faktisk også været meget fest romanus. Især når der ikke er nogen, der siger, at nej, det er dumt, der er fjokket forkert. Det kan jeg godt lide. Det var nok det, vi skulle optage skolescenen, hvor jeg skulle komme ind, løbende ind og opdage, at herre lærer, at han er død. Og det var sgu lidt svært at holde masken. Det der med at være sammen med 9. klasserne, det er vi jo ikke så tit. Okay, det var nok, altså når vi filmer, så om bag kameraet, så foregår der til sådan noget sjovt, sådan noget med, at hvis man får hækker og sådan noget, så bliver man sendt ud for der. Det var rigtig sjovt om bag kameraet, og Jens, hvor skal man starte? Ja, Jens han er rigtig sjov også. Jens som person er bare hyldemorsom. Jeg kan rigtig godt lide at høre, at alle de andre, som normalt ikke spiller musik, men at de alligevel også finder på noget. Det beviser jo bare, at alle mennesker har musik i sig. Og det er fedt. Udnævne sig selv til Obersturm Krabfyrer. Ej, så selvfølgelig også skrive manuskriptet, det var ret sjovt. Ja, men det har været rigtig hyggeligt at sidde og lave sin egen sådan sang, og sidde for sig selv og lave det, og komponere forskellige sange og rytmer og sådan noget sammen bagefter, og sætte forskellige instrumenter sammen. Det har nok været... Altså, vi har ikke lavet så meget. Nej, det vil jeg sige. Det sværeste, det har nok været det der med, at man skulle sætte de der scener op, fordi det tager længere tid, end man lige regner med. Det var nok at få alle posterne til at fungere. For at sætte det hele op, inden man skulle filme og gå i gang. Altså, jeg har sammen med Frederikke, har jeg rettet, eller har jeg skrevet i manuskriptet. Og jeg synes, noget af det sværeste, det var ligesom at finde ud af, hvad, altså sådan noget, tage scener ud og tage scener ind og sådan noget, fordi hvad hvis nu, at de blev sure? Jeg synes, det var udfordringen var, at vi skulle skrive manuskriptet alene, og det skulle vi gøre næsten helt selv nu, og det synes jeg var sværere, end jeg havde regnet med. Ja, det var lidt svært at finde på, altså fordi vi skriver vores egen sange, ikke? Altså i starten var det sådan, sæt jer ned og lave noget musik, og så satte vi os ned, okay. Man skulle lige sådan vende sig til, at man skulle sådan finde på det hele selv. Ja. Om jeg lærte at lave film, når vi ikke sådan havde en rolle, men når vi var til statister, så er det sådan de små ting i baggrunden, som betyder noget, og så kan det godt tage lang tid. Manuskriptforfatterne er indlysende det vigtigste. Og klapperen. Så du mener, at du var den allervigtigste? Selvfølgelig. Klapperen er den vigtigste. Næste efter manuskriptforfatter. Nej. Og så derefter får man begyser. Nej. Vi har lært, at det tager faktisk lidt længere tid, end man lige havde Det er regnet med. rigtigt. Og sætte scener op. Ja. Jeg vil sige, jeg er blevet en del bedre til nok at skrive typisk noget som manus. Og Nej, du er... Ja. Altså, jeg har overvejet mange gange at lave musik til film. Jeg skal jo være instruktør på den næste film, vi skal lave, så det vil jeg gerne. Det tror jeg nok, jeg vil, ja. Helt sikkert. Jo, altså jeg synes, det har været meget sjovt. Ja, det synes jeg. Det har været så meget sådan hyggeligt. Ja, det var meget sjovt, ja. ja, helt klart. Jeg synes faktisk, det har været et godt forløb. Det har været... altså, der har været mange elever, der har været skulle spille på forskellige måder, og så der har været noget struktur omkring det, og specielt også det her med, at musikholdet er inde over og for det som til at være en del af filmen. Altså, ikke? Så der har været mange ting, der skulle gå op i en høj enhed, men jeg synes, at de elever, der har været på banen, de har været rigtig gode. Synes jeg klarer det godt. Altså, det er et interessant forløb, fordi man kan godt se, at I har nogle ting med i bagagen. I kan rigtig mange ting selv. I er meget selvkørende og initiativrige, opsøgende også i forhold til at få filmen færdiggjort, ikke? Få klippet den færdig og sådan noget. Så jeg synes, at det har været rigtig godt. Jamen, det er nok samarbejdet med Jens og Christian, ikke? Altså, de tunge, ikke?